Yes, vi skal bevise grynformlen, som står der, og det vil vi gøre ved hjælp af at benytte os af annuitetsopsparingen, da den formel hedder A lige med B gange parentes 1 plus R opløftet i ente minus 1 divideret med R, som er renten, det er R, og ente er antal terminer, og B det er, hvad kan man sige, ydelsen, og A det er det beløb, han ligesom låner eller skylder. Og derfor så trækker vi ligesom den gæld, han så skal betale tilbage, det er gælden plus renten over en bestemt tid. Sådan der. Og dem kan man så sætte over for hinanden, fordi da det er en gæld og ikke en opsparing, så kan man bytte A ud med G plus renten. Så det kommer til at hedde G gange renten i ente, som er lige med B gange parentes 1 plus R i ente minus 1 divideret med renten. Og vi vil gerne have isoleret G til at starte på, så vi dividerer med 1 plus R i ente på begge sider, så hedder G er lige med B gange parentes 1 plus R i ente minus 1, så skal vi lige have det her i en parentes, divideret med R, og så divideret med 1 plus R i ente. Og den her, den går bare ud, fordi vi dividerer med det. Og så når to brøker, når man dividerer to brøker med hinanden, så kan man bare bytte om på tæller og nævner, og så gange dem. Så det hedder G lige med B gange parentes 1 plus R i ente minus 1 divideret med 1 plus R i ente gange R. Og når man har to, eller når man... Fuck, hvad er det nu? Yes. Og så vil vi dividere med 1 plus R i ente i alle tre led, så det kommer til at se lidt mere simpelt ud. Så vi siger G er lige med B gange, så 1, fordi der står sådan et tal foran, der er gange med i parentesen, 1 minus 1 divideret med parentes 1 plus R i ente divideret med R. Yes. Og så når man har en 1 divideret med for eksempel et eller andet tal, der er opløftet i ente, så kan vi bruge potensregnereglen, og så sige det der tal bare minus i ente. Så det hedder G lige med B parentes. Der skal ikke være nogen parentes. Sådan der. GB gange 1 plus R opløftet minus ente, da vi bruger potensregnereglen, minus 1 divideret med R. Og så fordi det er ydelsen, vi har gang i, og vi bruger Y og ikke B, så kan man bare bytte B ud med Y. Og så hedder det G lige med Y gange parentes 1 plus R opløftet minus ente minus 1 divideret med R. Og så har vi bevist grynformlen.